Efter en god afslutning på efterårssæsonen, med en sejr i Lyngby, hvordan er det at komme tilbage på græs? Det er dejligt. Først og fremmest så trængte man jo sådan lige til at trække vejret og få ferie og få set familien. Men når man så har gjort det, så er det også dejligt at komme tilbage til en masse spillere, som er ivrige for at komme i gang og vise sig frem. Og det her fællesskab, man har, de oplevelser, man har gået igennem, at det blev sluttet også med en positiv følelse. Så det at komme tilbage fra en ferie giver altid noget god energi. Så det har været dejligt. Yes, med 4 kampe tilbage i grundspillet, hvad bliver fokus i de kampe? Ja, altså fokusen i opstarten er selvfølgelig hele foråret, men den er jo sådan delt lidt ind i, at de første 4 kampe, det handler om at sikre sig en top 6 placering. Og der har vi 4 vigtige kampe selvfølgelig, hvor, som vi sådan kigger på som helhed. Man kigger ikke kun lige på, at vi starter i Hobro, man kigger lidt på det hele, og så sporer man sig stille og roligt ind. Men det er de 4 kampe, der ligesom har fokus i det, og hvis vi kan lykkes med den opgave, som vi har sat os selv for at sikre en top 6 placering, så kommer vi også ind i semifinalspillet mod Silkeborg i pokalturneringen med den selvtillid, der skal til, hvis vi skal kunne overraske der. Og så vil slutspillet, så om det er den ene eller den anden halvdel, være den sidste raket. Ikke? Så det er sådan lidt tre dele i det, at pokalturneringen ligesom fylder den midterste del lige meget om, ja. Om vi skulle gå videre eller ej, jamen så er den der, ikke? Og som du selv siger, så er det forspillet de 4 første kampe, der ligesom skal sætte fokus. Men sådan en opstart i januar måned, den handler jo lidt om det hele. Det er det hele, der skal ligesom bære sig ind i. Men det er klart, når vi når lidt tættere på, og når lidt hen i starten af februar, så begynder man at spore sig lidt mere specifikt ind på den del af turneringen. Ja, nu har du taget lidt hul på det, men Fredericia, man får sig i Lyngby er videre til semifinalen. Kan man lov at håbe på Fredericia, der kommer ind i parken og spiller? Det er jo det, vi spiller de 2 kampe for. Det er jo sådan, vi kan gå videre. Og vi har vist, at vi godt kan altså, gøre det i de også endda over 2 kampe, hvilket gør det lidt sværere. Men der er jo ingen tvivl om, at Silkeborg er stor favorit her, og vi er underdogs i den del af spillet. Men som jeg lige sagde før, jamen, så handler det om for os først at sikre den her, og hvordan kommer vi ind til de kampe? Altså, hvordan ser truppen ud på det tidspunkt, hvor selvtillid kommer vi med? Så derfor er de 4 kampe både vigtige i vores turnering, det er det, vi skal leve af, og lande i den top 6. Og det gør også, at vi får et godt rygsted til at se, om vi kan overraske mod Silkeborg. Men så ja, vi kan godt stå her i starten af januar og drømme os, men det handler om, det er jo noget hårdt arbejde undervejs. Ja. Og så er vi et sted nu, men garanteret et andet sted sidst i marts, når vi skal spille den første semifinalkamp. Yes, tak for det.